Våren af Frederik Paludan Møller Er der brister jordens kolde bælte, Er dens moderskød, nu er der vælte blomster frem i millioner vis. Er der i de løvbedægte, svale, høje, lyse, æderfyldte sale, Klinger fuglens sang til vårens pris. Bækken frem med løste bølger danser, Solens spillet, som en sky begrænser, gynger glimrende på bølgens bryst. Mild som duen svæver luften over havet, der med perlekranste våger, sagte vugger sig mod landets kyst. Også mennesket er løst fra smerte. Op fra spiren dybest i hans hjerte, fredens dufterige lilje gror. Som en puppe brister sjælens kummer som en sommerfugl af dødens slummer vågner glæden med de søde ord. Se, med morgenrødens krans om panden, er den unge genius opstanden, slår sin vinge jublende og glad. Opad, opad vil den glade stige, hente mennesket fra lysets rige, kærlighedens røde rosenblad.